Fordi det kunne virkelig have vendt en kamp. Ja, det var meget, meget tæt. Også bare det første angreb der. Eller det første og det første angreb. Da han kom op med alle de der sentries. Og næsten fik nakket den tredje base. Men som så overlevede alligevel. Ja, og vi kommer her ind på MLGM Tombed Valley. Til den her DST6. I kamp nummer 2 mellem de her to spillere. Og det er jo sponsoreret af GTZ. Som er computer og software til din hjemmesetup. Og nede i det venstre hjørne, der har vi den orange søg MSK, som i sidste spil lige fik Brute Lords i det rigtige tidspunkt til at stoppe Mamba Kings 2-base all-in. For hvis de ikke havde været der, så havde han været i problemer. Og så ser vi op i det højre hjørne, den røde Protoss, Mamba King, som prøvede med to attacks fra hans 2-baser, og det virkede ikke helt første gang, så hvorfor ikke prøve igen? Men i anden gang, der nåede han at ramme hovedet ind i en Brute Lord, man siger, væg. Ja, der var MSK meget, meget tålmodig der i den sidste engagement der, som han vandt. For han ventede på sin bootlords. Du var lige ved at skrige af ham, da han gik i gang med at slå på protoshand uden sin bootlords. Men ja. Så hørte han det, og han trak det stille og roligt tilbage, og så lod sin bootlords tage den største del af angrebet, og så kunne Boatsen og bootlords rydde op bagefter. Og jeg tror endnu ikke, at vores gode Mamba King er klar over, at det er... Jeg ved ikke, om det er cross-only på den her, men de spawner i hvert fald cross-positions. Det er ikke cross-only, det er de to bundpositioner, jeg er rimelig sikker på, man kan spawne i. Okay. De top-positioner, han scoutede først, det er, hvad man siger, unbalanced. Altså close-position for Protoss, det er aldrig noget, du har lyst til, fordi den tredje, den er så svag, og det bliver for nemt for Zerg og Terran at komme efter ham. Ja. Så jeg tror, at Mamba King bliver glad for at se, at det er simpelthen nede i venstre hjørne, MSK, han ligger. Og han vælger ikke en hatch først den her gang, MSK. Det er en spawning pool på de almindelige 14. Scout location, de er lidt... Altså også de sidste spil, der troede MSK også, at det var, hvad hedder, ikke only cross. Så han smed faktisk sin hatchery i den viden af, at Mamba King muligvis vil gå efter at scout en anden location. Eller en anden location, så han... havde tiden til at smide den, men den gang ser vi, at han smider den, fordi han ved, at proben kommer hurtigere hen til hans base. Ja. Så. Vi ser også, at pylonen kommer, så blot. Ja. Ja, nemlig. Og det er så det, at man som søg, så enten kan man vente til en søgelse kommer ud, eller også kan man simpelthen bare tage ens tredje med det samme. Ja, og det er Mamba King også forberedt på, så jeg ved med, at han er klar på at smide en hvad man siger, pylon med hans perfekte, hvad man siger, patrolled, trekant patrols probe hernede på tredje basen. Hvorfor meget, meget, han tid på det? En meget interessant position af hans cannon her, Mamba King. Sådan lige... Ja, jeg ved ikke lige, hvorfor den er placeret der, men det er den, altså en meget, meget den kan ikke beskytte roaches. Den blokerer ikke for hans gateway og core, og så rammer den også et godt stykke over mod op ad rampen. Se der, der er lige plads til gatewayen. Så. Ja. Så det er... Sikkert på mig, der ikke lige er med på den. Ej, men hvordan skulle du også det? Du er Zerg. Ja, jeg er nemlig Zerg. Jeg synes, hvad laver den cannon der? Den virker bare underligt. Ja, men når man placerer cannon før gateway, så ser det altid forkert ud. Det er ligesom når du tegner eller maler et billede. Så når du starter, så ser det mærkeligt underligt ud. Så derfor vi nogle gange sidder og siger, hvad foregår der her? Men når det så lige så stille kommer flere dele på, så er det ikke kun en rund cirkel eller et eller andet andet. Så bliver det et helt billede, og så får man... endelig fundet ud af, hvad det er, de egentlig har tænkt sig at gøre ved deres modstander. Jamen, hvis nu jeg er den glufske søg, som du godt ved, jeg er, så vil jeg jo stå og kigge på den der forge og den der pylon, der er nede for neden og sige, den kan mine roaches i hvert fald godt ramme, uden den cannon kan skyde på dem. Det kan de i hvert fald nu. Og så ser jeg, at der bliver lavet et lille hul der, Cybercorn, den der smidt. Sjovt nok vælger han at chronoboost en Zealot, han vil lave det samme pres som sidste gang. Og han sender nu også en probe ud, sikkert for at scout den tredje base, men ja, sjovt nok, han vil have det Zealot pressure ud hver gang. Ja, jamen det kan jeg egentlig godt lige Protoss lige gøre, bare lige rykke ud, bare et par enheder, fordi det tvinger Zerg til også lige at lave nogle enheder. Og specielt i starten, hvor man virkelig bare har lyst til, at alle ens larver skal bruges på droner, så er det bare så irriterende at lige skulle pumpe de der ekstra 6-8 links ud. Det kan ødelægge en timing sådan rimelig meget. Ja, men så er altså se nu, han er tvunget dem ud, bare uden at rykke helt øjne, ja, og han tvinger dem ud. Så der er jeg håbet, altså der MSK, han skal være klogere end det, og han bare skal lade være med at bygge så mange, og så satse på de fire, han har i forvejen.
sammen med den queen, han får ved sin tredje base. Ja. Det burde være nok til at håndtere en en sellout, hvis du bare lige kiter rundt med ham. Og vi ser, at ja, det synes man, at Mama King, han godt kunne finde på at gå efter det samme push igen. Han har taget alle fire gash, så han vil have en del sentries. Hold da kæft, så, ja. Oj, nej, han går faktisk efter Stargate i stedet for. Wow, dobbelt Stargate. Er det? Nå, okay, jeg skulle lige, hvis det var en triple Stargate, så var jeg lige overkill. Så Stargate, så sentries til at defend det her, så må vi se, om det bliver Phoenix eller en enkelt Void Ray eller to på vej ud først. Men yeah. Der er jo den der elgamle timing efterhånden, hvor du lige får nogle salads og så plus en, og så rykker ud med nogle Void Rays, men det er jo ikke det, han har tænkt sig lige nu. Smider også en Robo, så han tager hurtigt op. Lidt af hvert. Kan ikke helt bestemme sig, den gode Mamba King. Og han har også smidt sine sentries op i venstre hjørne nu, fordi han vil ikke scoutes overlords. Nej. Så det her, det... Har han overhovedet? Det er lidt et rystet billede, det her. Han har taget en pose, og så har han rystet nogle brækker ud på bordet og sagt, okay, nu kan jeg bygge en Phoenix, men den anden kan ikke bygge noget lige nu. Nu fik jeg gas nok. Altså han... Men det kan også være godt nok mod en Zerg. Hvis Zerg faktisk før, eller hvis MSK først tror, når nu ved jeg, hvad han laver, så indretter han sig ligesom efter det, og glemmer måske lige den tech, han skulle bruge til at stoppe. Det andet bild tosser sig gang i. Men problemet er bare, at det kommer lidt senere, som end det ellers Evil Chamber, det er på vej for MSK. Ja. Sammen med hans Road Warrant. De er godt nok lidt delayed i forhold til, hvad man ser standard og sådan noget, men ja. Sådan er det jo bare. Men det bliver simpelthen en del Phoenix, der kommer ud, og så en Immortal til fronten til at håndtere Roaches. Og nu har Zerg også overhalet Mamba King i arbejder. Lad os se, hvad er Mamba King tredje base? Har du ikke rigtig tænkt på endnu? Nej. Har ikke engang overvejet at tage den. Et nyt 2 base attack timing med Phoenix. Jeg kan stadig se, hvorfor han fik to og ikke bare startede den noget før. Og så Corona Booster, det er noget mere, altså han vil have mange Phoenix, det må være det, så må han have fortsat med det igennem hele spillet. Phoenix Immortal Sentry, den tror jeg ikke lige, jeg har set for nylig. Og jeg tror, den Overlord der ude i højre side der, når den har set de Phoenix der... Jeg tror ikke, den ser den flyve forbi, nej, for han tror i hvert fald ikke Overlorden. Men Mamba King, han skal alligevel, når han går efter sådan noget Heavy Harasser, så det ligner, han skulle have sig en tredje base, men han bygger konstant Immortals. MSK han spiller super safe, der er faktisk en spore i alle tre baser allerede. Og der bliver smidt en masse spinecrawlers. Han får også tonsvis af spinecrawlers, så han, et eller andet sted ved han, at Mamba King, du kan godt lide at gå 2 base. Ja, nu det. Så snart han så de der Phoenix, så blev alle spinecrawlers cancelled. Ja, det er fantastisk. Altså det er et godt valg, fordi at Phoenix kan ikke, det kan ikke dræbe ham. Nej. Det kan harass ham, men det kan ikke dræbe ham. Og spinecrawlers kan ikke slå op af. Men det sjove er, hvorfor Mamba King ikke lige går ind, han napper Queen med hans natural. Så der skal nogle flere, han tvinger nogle flere spores. De her overlords, de skal faktisk også passe på med. Ja. Det sidder jo dumt. Altså det er det, der er så træls, når man er søgt, fordi ens supply er flyvende. Ja. Og hvis de dør, så kan du altså ikke lave enheder, så simpelt er det sådan set, nu bliver det jo ikke. Ja, så bygger du bare sporecrawler i stedet for, de her sporecrawler mainbase, de når ikke helt at blive færdige, før der bliver snakket. Hvor mange år han har nok her, det er bare, men... Altså det der er mest irriterende nu for MSK, det er sådan set ikke pengene. Han har penge nok, men det er hans laver. Han har ikke lyst til at bruge laver på Overlords lige nu. Det har han sådan set lyst til at bruge på enheder på hans tre baser. Hvordan ser Army Supply egentlig ud? 54-69 i MSK's favør. Lidt det samme med Worker Supply. Men der er en tredje base undervejs fra Mamba King. Ja, så ikke noget 2 base timing. Godt. Det er jeg glad for at se, at han ikke går tilbage til det. Specielt med det build, han valgte at gå efter. Og nu går han også op til Colossus Tech og hans Twilight Council, synes jeg også, jeg så på vej deroppe i venstre hjørne i hans base. Så han vil også have noget ekstra attack upgrade, sådan noget. Så det ser godt ud for Mamba King, nu han går efter noget late game. Og ser han så lige, at MSK faktisk hans fjerde hatchery popper faktisk lige nu. Så hvad har du tænkt dig, Mr. Mamba King? Og han kan ikke gøre noget lige nu, andet end at skal holde de her Phoenix ude på mappen, og så holde MSK optaget, fordi MSK han kunne på hvilket med tidspunkt lige nu bygge tonsvis i units, og så man vil sige hurl Mamba Kings front op i de to ramper. Ja, han er ikke god forskils. Og nu er der spy undervejs, samtidig med Hive bliver opgraderet. Ja, okay, fordi indtil nu har han kun lavet Circling og Vote, så han kører det samme som sidst. Bootlords vil han meget gerne have ud.
Men vi ser det vigtige, det er, at MSK han går ikke op til max road to circling. I hvert fald ikke, hvad jeg synes, om han går op til 17, bygger 17 drone nu. Det er fantastisk godt, fordi han går ikke op til max. Nej. Fordi at han ser, at der ikke kommer noget pressure, så han behøver ikke at have alt det der, så han kan bare synke det ned i nogle droner, og så få sådan nogle hurtige corruptors, i stedet for, at han skal sacrifice en hel masse. Og han er faktisk op på 80 arbejdere. Fantastisk antal, så han, og han bygger tonsvis af spinecrawlers nu. Det er lige præcis det, han vil bruge dem til. Og det er også tidlig timing, så han når at få dem klar til counterattacksene mod den fjerde base. Eller jamen, der har heller ikke været noget pres på ham overhovedet, bortset fra den første sætter der blev sendt ud, og så de her Phoenixes, som har nakket med Overlords og en enkelt Queen. Det er jo det. Mm. Ellers har MSK jo bare lænet sig tilbage, og så dronet op og fået sin økonomi op og køre. Ja, hvis vi kigger på det her game nu, så hvis man kigger væk fra, at der flyver Phoenix rundt på hele mappen, så kan man se, så har det ikke rigtig skadet hans modstander specielt meget, faktisk. Ja, der er 5 på Force, for eksempel, så er forskellen, der er ikke særlig meget, når man tænker på, at vi er allerede 15 minutter inde. Så de her Phoenix, de her simpelthen, det er lette papirvægte, der svæver rundt lige nu, og papirskyver, der bare sådan siger, hej, jeg kan ikke angribe Brown. Han skal rykke frem lige nu, så de der spinecrawlers ikke færdige. Men nej, så går han den anden vej. Men han går efter fjerde base, med alle spinecrawlers faktisk er færdige, og der er roaches også. Det er den sjette sans, man lige mangler. Ja, men han fanger alligevel hans modstander uden en fester, som først lige er blevet startet. Ja. Så det er lidt et problem for MSK. Han kan godt lige have brugt din fester lige nu. Nej, du løber ikke direkte ind i det der! Fantastisk gode force fields, faktisk. Ja. Og alle de her spinecrawlers, de når faktisk ikke at gøre et helt store, før de bliver smeltet af alt den immortal fire, så nu er MSK, han skal være forsigtig. Ikke ofre alle sine units på noget ubrugeligt lige nu. Altså jeg var søgt ved at have sendt cirka halvdelen af herren den anden vej om, og så angribe dem bagfra i stedet for at snipe de der kolossi. Men det kan godt være, det er bare mig. Ja, det er faktisk en god idé, hvis han har fået nogle circlings om på de kolosser, så han har tvunget dem til at blive micro, så de ikke kunne skyde. Og nu smider han bare tonsvis af infested talons. Det er ikke det, der er vigtigt lige nu. De gør ret meget skade, for de kan falde op til at pop. Ja. Men hvad har vi? 12 voltages undervejs ud nu? Og MSK, han samler alle de der infestes op, så de får ikke lov til at flygte, så... No, det ser ud som om, det lykkes den her gang, eller hvad? Så Mamba King, han har simpelthen sagt, okay... To baser virker ikke. Nu prøver vi med tre baser. Ja. Og det ser ud som om, det kommer til at blive MSK's endeligt, fordi at... Spinecrawlers til side, så er der altså stadigvæk tre immortals her, og to kolosser, som kan outrange Spinecrawlers, og han fanger dem også nu, når de rooter forfra, så... Det ser ikke godt ud. Nej, han er altså ren Roach, de kan ikke klare den her overhovedet. Han mister næsten ingenting til Roaches. Han har han ikke hans Great, nej han har kun Spire, han opgraderede aldrig til Greater Spire. Altså, han har simpelthen ikke haft pengene til det, og han mister også sin fjerde base, så MSK, det er sort ud, han er bagud i supply lige nu, så der er ikke rigtig noget ved, han kan gøre. En Queen med full energy op fra main basen her, der også faldt, da GG kommer ud af ham. Så vi skal simpelthen ud i en age match her i MSK mod Mamba King. En bedste 3, og der står PT 1-1. Bum bum. Lad os se, hvad Zerg han vælger. Den gode MSK imod Mamba King. Altså MSK, han lavede lidt en fejl for det sidste spil. Altså, jeg tror det var fordi, det var en Tiga, han fik sit tech.